Kører. Vi er på vej ned til drengenes værelse i den anden ende af hotellet, og ja, vi må lige prøve at Ja, tænke det er fandme lækker. Er du med? Ja. Så lykke nu. Hvad siger receptionisten ikke til det? Jeg troede kraftigt lige noget på det her. Skal vi lave det? Skal vi lave det? Hvad så? Jeg tror fandme først, det Der er censur. Der er censur. Ej, det er ikke klart. Hvorfor gør de ikke det med penge? Det vidste ikke, der er sådan en fedt op af. Nej. Nej, sådan. Du kan få boxershorts i, du skal have nøje. Kan vi se det for dig? Jeg tænkte lige, at det der strømpehold, der går lidt sådan. Nej, det er trin ud, så er du gang. Jeg går løbende med. Nå, jeg vil bare lige sørge for, at I sover godt og komme til. Ja, det er meget. Vi ses. Anna, du kommer bare ned og sover ved siden af mig. Det skal vi tage. Pille. Så tager vi. Ja. Tada! Det er Avkat. Sådan en, altså passende. Men der har jo ikke været noget sol hernede i Italien. Nej. Det passer vel næsten. Ja. Det er så, vi har været nede hos drengene. Vi har været inde hos drengene der. De siger jo sådan en. Først da der kom sådan en ben ind, så tænkte jeg, hvad sker der? Ja. Hvor fedt. Den er da meget sej, så skal du bare have den med mand. Nej, det ser helt fucked ud, de der ben. De er lidt skæve og sådan fyldt med hår og sådan. Holy! Hvad så frakker man? Er den ikke meget fin? Endnu bedre bagfra måske. Ja, det er en lille sådan hængerøvs. Nå. Godt. Det var aftens... Ciao, bello. Vi ses så godt. Nå. Det var så det. Og i morgen, der kan det være, der kommer en efterfølgende. Så må vi se, hvad vi tekster. Det kan være, det er lærerne, der kommer. Det kan også være, det ikke var. Så må vi skynde os ned, så jeg også kan komme i bad.